har råd til en fjerde med hat. For mig handler forestillingen om altså en præsentation af menneskeskæbner. En helt kort opsummering af kærlighed. Det handler faktisk om medmenneskelighed og om at tilsidesætte sig selv. Det foregår i kirke, så selvfølgelig er det både et spørgsmål om vores empati, vores menneskelighed, vores kærlighed. Det handler om moral og liv og død og kærlighed og alle de basale værdier, der spiller en vigtig rolle i vores liv. Det bliver jo en fest af energi og fede sange og sjov og ballade. Så bliver det også en historie, som handler om, at man lige skal sætte sig selv en lille smule til side og huske at tænke på det, man elsker. Kom og giv mig alle dine penge, ja. Kom og giv mig alle dine penge, ja. Så jeg har råd til et firkløs, jeg vil have.